Tager en IK nu, eller et lille forspy her. Et par pistoler med. God nix her for Ammo Esport! Finder 3 mænd ned i albuen. Og den lever nu for Ammo. Der bliver Funrick tilbage. Tjekker A-side op. Jinser får et kill. Funrick sidste mand tilbage, og hvis der er nogen, der skal kunne gøre det, Ammo Esport, de leder igennem smoken, men der er ikke noget her. Funrick med en AV i hånden. Skal beslutte sig for, om han skal save den her. Det vil jeg gøre, hvis jeg var i hans sted. Smider AV'en. Ned mod T-spawn her. Ved godt, den skal ikke i hænderne på Ammo Esport. Sinas forskning, så kan det gå rigtig galt. Og Ammo tager deres første runde i aften. Og sindssygt flot nade her for nades fra Ammo Esport. Vinder 3 mand ned i albuen, ret let. Pushet. Det gør den. Både Priska og Blev ude. Og Niki. Nikis ansigt, der næsten bliver set. Den ejer bomberplanter. Smart clutcher! Og Niki vågen nu på serveren. Det er Ammo Esport der allermest brug for. Sinas med en AV i hænderne. Får ikke den sidste. A-side åben nu. Priska Funrick her. Bomben er stadigvæk ikke ind på A-side endnu. Det er stadig ikke på Funrick. Funrick når igen. Funrick uden bomben i hænderne. Og Chokken Tactical Pro. Sådan. Det er min overfald. Men MP9 pusher her. Gamer får en enkelt. Og MP9 i hænderne på ham nu. Bump ned for Ammo. God IQ-runde for dem. Gamer med en enkelt. Der er information nok til Flemming North, der ved, hvor Gamer står. Et lille dink her. Gubbe ned til 11. Til GoPro med også med en MP9 i hænderne. Og Gubbe nede, og en rifle nu i hænderne på Sinas. Det ser rigtig svært ud for Fronic. Funrick ned til 38, taber bomben. Skal fra den tvinge en reaktion fra Ammo Esport. Og Ammo Esport tager runden! Endnu en IQ-runde til Ammo Esport. Funrick får et kill her. Igiotos tager Gubbe, falder tilbage mod B. Og de får snydt her. Spørgsmålet om de overroterer. Flaming North får måske roteret lidt for hurtigt væk fra B-side og mister det. Lige finder endnu et kill. Mens bomben kommer ned på B-sidet. Pris der står inde i smoken. Venter på Funrick kommer op. Og der bliver kugt her for Ammo Esport.